God aften, så er vi tilbage, og vi skal smage på endnu en juleøl. I aften skal vi til England. Vi skal faktisk til det ældste engelske bryggeri, der findes. Shepherd Neame Limited. Den her juleøl, den man læser lidt bagom, så står der, at den kan gå til flæskesteg og and. Det er jeg lidt spændt på at se, om det er også rigtigt. Lad os se, hvad den kan. Ja. Husk et lille hack. Altid sæt glasset i køleskabet, inden du skal drikke. Så får du den bedste oplevelse. Koldt glas, kold øl. Flot farve. Karamelfarve. En farve. Det er en stærk øl. Hele 7%. Dufter dejligt af kanel og jul. Ja, man kan godt smage humlen. Det er en karamel, det er en basker, det er jul. Så det slasker, har man næsten lyst til at sige. Ja. Nå, vi skal til det. God juleøl. Var man i England, så kunne jeg da godt sige, den skal man da. Og prøv lige at se etiketten. Det er altså jul, det her. Christmas. Man får helt lyst til jul, når man smager. Hvor er vi henne? Vil den gå til and og flæskesteg? Ja, den har en dybde, en tyngde, der gør det. Lidt bitter eftersmag. Jeg tror, vi ender på 1, 2, 3 får vores fine Christmas Ale fra Shepherd Neame. Merry Christmas, som man vil sige i England.